men der er så lidt nemmere, hvis man har en lille personbil. Så højre mod Trondheim. Så
men nok ikke så lang tid. Så nu er den allerede. Det var en motorvej af 30 sekunder. Vi er vist i Trondheim nu så. Sund og Sundsvall. Og det hedder altså E14. E14 skal være. Og hvad hedder den her? Den her E4. Jamen der står altså også vejnummer, men jeg glemmer at kigge. E14. Timer og 2 minutter tilbage på kompasskortet, så du muligvis når nok derop. Vi når næsten derop. Jeg ved ikke om vi når så til Svalbard, der ligger på over på kig. Så det kan også godt tage en halv time tid at gøre det. Det tror jeg ikke vi gør. Jeg er lige nødt til at kigge mit upload. Jeg synes, at det virker sådan lidt godt i stål op igen. Ja, så har jeg gået i stål rigtig lang tid. Stadig del 83, 39. Jeg er gået i stå efter 25% mere. Ja, den var 13% nu er den 39. Og så skal jeg også putte alt det andet på. Det gider jeg så ikke nu. Nu tager jeg kun 83 og 84 på. Fordi når det er 3 gange hver fil, så bliver der simpelthen for meget. Så 83. Og 84.
84. Ja, så en mere. 85. Ikke mere så. Fordi går jeg så bare stå efter en halv time. Så. Ja, det ved. Men man ved aldrig, så nogle gange kører den et par timer. Ja, i forgårs kørte den 14 timer eller sådan noget. Lige nu kører den ikke så godt, oplever den. Og godt skal være, at jeg skal genstarte min computer næste gang. Jeg tror bare ikke, det hjælper bare ikke noget, så... Så glemmer jeg igen her. Det er 83. Det går der frem med. For op til del 90 omkring midnat. Det ved jeg ikke. Ja, det er der mange dele, der er på nu. Ja, klokken er 4:30. Jeg tror det også, det er fint, at jeg bare kører 6 timer i dag. 2 gange 3 timer, så men det må vi lige se, hvad jeg gør. Så indtil videre, lige nu er jeg okay. Ja, vi kører så her fra Trondheim på E14 over Østersund til Sundsvall. Til E4. Og så kører vi rigtig nordpå til Haparanda. Så er der også Styrdal. Der er rigtig mange af sådan nogle byer. Det er sådan nogle scenery byer. Har bynavn, men at de ikke sådan med på kortet på den måde, at man eksplorer det. Nej, men det er ikke med på den måde, at der popper sådan et navn op. Den har været der. Til at køre med autopilot, det vil man jo heller ikke gøre. Det er faktisk fordi jeg kører med mit keyboard. Ja, nu kan vi sætte ned til 57 eller sådan noget. Der kommer også en masse slangeveje.
Ja, det var et av slag, altså. Grænser til Norge, og skal der brændstof på. Nu er det nok vandfald. Ja, jeg har også en hånd på musen. Det har jeg, men det gør også mere besværligt at køre. Ja, jeg kan ligge, jeg bliver nødt til at have en view. Ja, så cirka der. Det kan jeg godt gøre så hurtigt med livet sådan her. Så er det Sverige. Så det er nu slut, jeg siger igen, det var grænsen til Norge, fordi vi er i Norge. Og nu er vi i Sverige. Så lige nu det er det nogle helt andre. Der laver promods for Sverige. Okay. Det er så den officielle grænse her. Ja, nu er vi i hvert fald i Sverige, og vi er i Jämtland. Og her skal vi godt køre par 60. Det er så ikke 80. 65. Ja, det var så i 14, og jeg skal have noget brændstof. Så er der over. Hvor er I? Hvor er sådan en transition? Det er simpelthen det, vi skal. Kommer man så lige ind der. Gør man ved at bare stille sin trailer.
kan nemlig ikke komme ud den vej der. Det er en dårlig dag, og... Ja, det er en lidt fin tankstation, men man kan ikke bare ikke sådan lige rigtig over at køre ind der. Det er rigtigt, man kan komme ind her. Men så kan man køre hen og så bakke tilbage og køre ud. Det kunne man godt, hvis man kommer den anden vej fra. Men vi kører så videre i det smukke Sverige. Og jeg kan rigtig godt lide Sverige i den virkelige verden. Så det skulle jeg så måske nok bare, hvis jeg skulle på en billig ferie, til cykelferie, et eller andet mærkeligt, tage til Sverige, til et eller andet mærkeligt. Ja, det er Jøberen. Det er lige et eller andet by, så nu har jeg så taget farten lidt af. Ja, det er også en scenery by, den hedder Jøberen eller andet. Det her, jeg tror altså ikke, det der, at det må være en nødspor. Jeg tror ikke, det er meningen, man skal køre herude til højre. Man kan selvfølgelig holde sig lidt til højre, men jeg mener, det her, det er ikke noget spor.